Hej YouTube, det er Niklas Førsoffer her, og ja, der var godt nok ingen, der skrev, hvad jeg skulle spille, så jeg tænkte, at jeg vil spille noget Sniper Ghost Warfare, og vi starter selvfølgelig på et nyt game. Det var easy. Ja, men Welcome, St. Dominic Camp rookies. okay, Tyler, vi nice hører of lige, you hvad to han join siger, us. hvis I kan Let's show høre det. these rookies what they'll need to survive. Sådan der. Welcome, St. Dominic Camp rookies. Tyler, nice of you to join us. Let's show these rookies what they'll need to survive. Rookies, this is Sergeant Tyler Wells. Okay, He's here to demonstrate sådan some der. basic techniques. Hold nu kæft, Sergeant, ikke. take an assault rifle from the table. Ja. Okay, der. Jeg vil Now lige take fortælle position jer, in the at... shooting range. Hold nu Show kæft, these mand. rookies how it's done right here. Jeg vil fortælle jer... Observe. Sergeant Wells will send some lead in the targets. Take notes if you have to, ladies. Nå, jeg vil fortælle jer, at hvis redigeringen den bliver lidt sjov, så er det fordi, jeg skal prøve at redigere på min PS3 og uploade for den, så det må I lige bære over med mig, hvis det bliver fuldstændig fuck. Og så skifter jeg tilbage til min PC, hvis det bliver fuck. Så lad os lige klikke dem her med. Sådan der. Remember, rookies, if you need to be more precise with your shots, aim down your sights for better accuracy. Hold nu Show 'em, kæft. Sergeant. Sådan der. Ja, det vil jeg gerne. Same time tomorrow. Jeg gider ikke simpelthen, til at vise jer alt det her, fordi så skal jeg uploade noget meget langt. General Vasquez is attending a meeting today in an old refinery facility on the Isle Trineo coast. Agent Mike Rodriguez is on an undercover mission and will also be on site. He will set up the shot for Alpha 9, a sniper spotter team. Killing the general will... Mother 2, this is Alpha 9. We have reached the ruins. Can't see any enemy personnel from here. Nej, det gider jeg ikke se. Kom, nu skal vi på nogen. Hvorfor kan jeg gå? Ej, for helvede, mand. De snakker sgu da meget. Razor 6-4, reading you loud Jamen, and prøv lige clear, at over. prøv. Jeg gad godt sige til dem, at dem, der har lavet det her. Nice. At dem, der har lavet det. Jeg skal ikke være så meget snak, men kom nu. Løb. Sådan der, tak. Okay, hvad vej? Der. Kom. Hold. See those guards up there? Take the one on the left. I'll take the one on the right. Fire on three. 1, 2, 3. Pwned. Sådan der. Nice kill. Proceed. Og nu har jeg ikke lavet den samme fejl som første gang jeg spillede. Der skulle jeg bare holde den her helt ned. Let them have it, but try and keep it quiet. See no evil. Hear no evil. Sådan der. Det skal gøres ordentligt. Kom. Skal lige se om vi kan finde nogle flere. Enemy incoming. Hide in these bushes. Okay. ¡Necesitamos más tropas! ¡No te escondas, cobarde! Så lige før. Så skulle man gøre ding, ding og ding. Nå. Lad os komme videre herfra. ¿Me das un cigarrillo? Claro, es una marca nueva. Más filtro, pero con un sabor fuerte e intenso. Dime qué te parece. Duck behind that wall. Parece mentira el tiempo que tenemos. Un calor de mierda por el día y frío por la noche. You need to Me va a change dar position without sinusitis. getting any eyes on you. Yo tuve el mes And wait for pasado. my signal to run Casi across me the pierdo road. el ataque a San Sebastián. Debes ir a ver al doctor Alvarado. Te dará algo para que no te Skal vi? enfermes. Nej, vi skal ikke. ¿Me das un cigarrillo? Det gider jeg ikke. Claro, es una marca nueva. Más filtro, pero con un sabor fuerte e intenso. Dime qué te parece. Parece mentira el tiempo que Okay. tenemos. Det kan godt være, at jeg ikke snakker så meget, men jeg koncentrerer mig en hel del. I can't Va a change dar my position. sinusitis. You have to get out of the Tuve el ruins. mes pasado. Watch your backgrounds and Casi you'll me make it pierdo el through. ataque a San I'll let you know Sebastián. once you're back in my Debes FOV. ir a ver al doctor Alvarado. Sådan Te der. dará algo para que no te enfermes. Ham havde jeg sgu ikke lige set. Skriv lige en kommentar, hvis I havde set ham, fordi det havde jeg sgu ikke lige set. Okay, der er en, der nyser. Okay, we got a bitch.
Det der med hjelmen, det så godt nok fedt ud, det må jeg godt nok sige. Og det værste, jeg kan ikke engang finde ud af, hvor lang tid jeg har optaget. Okay, hvis nu vi siger... Ja, fra... Nu af, og så siger vi 8 minutter frem. Så bliver det ikke så helvedes langt igen. Det er fordi min upload-test er ikke særlig god, så derfor fandt jeg jo bare ud af, vi lader bare PS3 køre, og så kan vi jo, så kan jeg jo bare sove, så skal jeg jo tænke på alt det. Nå, men vi skal altså have nogle flere budgets. Back in my FOV. Shooting in this area isn't a good idea. Our target may run off. You're near the sniping spot, but we'll need all your skill to continue. Follow the path to the rendezvous point. Move carefully but quickly to keep you out of enemy fire. Oh fuck, jeg tror